Fredag den 7. januar kl. 16.30 synger Prins Gustav Ensemble nytårskoncert i Trinitatis Kirke sammen med organist Søren Christian Vestergaard. Blandt andet kan man høre orgelkoraler af Bach, Viadanas Exultate Justi, I dig er glæde, den såkaldte Mantovana, og endelig også Mit hjerte altid vanker på den norske folkemelodi. Vi glæder os til at se jer. Hej. Yeah.